Velkommen til den 24. december. Det er jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelige holidays, eller for at sige happy holidays. Ja. Gode højtider. Jamen, du har taget kål med, Tobias. Ja. Det var pænt af dig, tror jeg. Yes, så det er fordi, at det der sker juleaften, det er der ofte mange laver noget, en eller anden form for rødkål. Enten så køber man den der rødkål, det ved jeg ikke, plejer I at gøre noget selv, eller plejer I bare at købe den på en? Gøre noget selv? Ja, vi gror altid lige noget rødkål. Nej, vi køber Nej, du ved ikke, at sylter den selv eller sådan noget inden. Nå, ja, okay, nej. Nej, fordi de fleste køber bare det. Men hvis nu man har rødkål, det plejer faktisk også nogle gange at lave rødkålsalat, for at gøre lidt mere sundt, for at det ikke bare bliver rent fedt på fedt. Jamen, good for you. Ja. I hvert fald, hvis man gør det, så kan man lige med det ekstra, man har gjort det, så lægge mærke til, at man får bare et farvet finger, når man arbejder med rødkål. Det bliver rimelig farvet. Og så er det skyldes, at rødkål har nogle ret interessante egenskaber, når det interagerer med syre og baser. Okay. Og det synes jeg lige, især nu vi har et visuelt medie her, hvor alle kan se med, så kan vi lige lave et lille eksperiment. Så, hvis nu vi har det, jeg har gjort her, det er, at jeg har taget rødkål, det her. Ja. Der har jeg lagt i noget kogende vand, og så bliver det sådan helt blåt. Helt blåt. Og så skal vi lige tage, så har jeg noget herovre. Hvis du nu tager den her, det er noget natron, blandt noget vand, prøv at hælde den i den over til venstre, den ved siden af dig. Natron? Altså tilbage med, eller hvad? Ja. Hvorfor ikke det? Prøv at hælde den over til venstre, og så se, hvad der sker. Okay. Det gør jeg lige så. Skal bare det hele, eller hvad? Ja. Måske skal lige røre rundt i den også. Jeg rører der var det, så den bliver lysere umiddelbart. Ja. Præcis. Og så kan vi lige prøve at se herover, hvis jeg tager den her herover, så kan man lige prøve at squeeze noget citron i den her herover. Hold da kæft, nu bliver det helt rødt. Noget lilleagtigt. Yes. What? Magic. Præcis. Altså, hvis det var 1600-tallet, var du blevet brændt på bålet, Tobias. det er kompliment, tror jeg. Og det der er et problem her, det er egentlig faktisk, at bagepulver ikke er basisk nok, men citronen er meget syrlig. Ah, okay. Så, men det er jo selvfølgelig vigtigt at forstå, hvad det egentlig er, der sker. Jeg skulle sige, hvad var det, der skulle være sket herovre til venstre? Ja, den skulle have blevet endnu mere mørk. I farven. Ja. Okay. Det lykkedes 50%, det er meget godt jo. Ja, det er præcis, og det er nok også, fordi det er måske pH 9, og det er måske pH 3, ikke? Og det er pH 7, så forskellen er ikke stor, den bliver mere mørk og grøn, ikke? Men det som pointen er her, det er, at hvis nu jeg bare lige kort tager det fra, hvad er en syre, hvad er en base? Ved du, hvad det er overhovedet? Sådan tænker over, hvad er deres egenskab, deres kemiske egenskab? Jamen, det har jo noget med deres villighed til at optage eller afgive elektroner, så vidt jeg husker. Næsten. Okay. Men protoner. Hvad? Ja. Så hvis det er en syre, så har den, det stærkere en syre er, det gladere er den for at afgive protoner. Og det stærkere en base er, det gladere er den for at optage et proton. Altså en kemisk bundet proton. Ja. Så man får en ion, ikke? Så vil sige en positiv eller negativ ladning på den. Og det der sker, det er, at i rødkål, der er noget, som der hedder antocyaniner i. Ja. Og de her er meget villige til at både at afgive og modtage. De er meget neutrale lige ved pH 7, altså der, hvor alt er lige i midten. Og så hvis de kommer sammen med en syre, så vil den syre afgive alle sine protoner til de her antocyanin, og så vil den skifte til en anden isoform, til en anden form af det her molekyle. Og det molekyle har et andet absorptionsspektrum end det oprindelige molekyle. Og det samme, hvis du lægger sammen med en base, så vil den her antocyanin hellere afgive sine protoner til den her base, som er her. Og så vil den få igen endnu et nyt absorptionsspektrum. Okay, men så er det jo fordi, det er jo ikke som sådan, og jeg ved, det er rigtigt nok, det er protoner, men det er jo egentlig hydrogen, der binder sig. Ja, det er H+. Ja. Okay, ja, det er jo bare proton. Ja. Ja. Men det er fordi, jeg tænker altid på, altså når jeg tænker molekyler, så er det for mig hydrogen, fordi så indgår det i en form for atomar sammenhæng. Ja. Hvor at når jeg tænker protoner, så tænker jeg frie protoner. Ja. Men okay, jeg forstår, hvad du mener. Men her er det bundede protoner nemlig. Ja, præcis, ja. Hvis man kan forestille sig, at man har et carbonatom, så kan det binde til et bestemt antal molekyler. Der er ligesom lavet bestemte pladser til, hvor mange den kan binde til sådan fast. Det er lidt mere kemisk i forhold til det, du var vant til at sige. Jeg vil sige, jeg skulle til at sige, at det er meget fysisk på mange måder. For det er jo noget at gøre med, hvordan elektroner placeres i forskellige energiniveauer. Og det er det, folk kalder skaller. Ja.
og så siger man, at der kan være et vist antal elektroner i visse tilstande, og så er der ofte en ekstra plads i nogle af dem. Ja, det er rigtigt. Så at sige, du har en skal. Jeg kan ikke lide at bruge ordet skal. Jeg ved godt, det bliver brugt meget i folkeskolen. Er det ikke det samme orbitaler også, eller hvad? Jo. Ja. Så du har nogle orbitaler, hvor der er plads til en ekstra elektron, og så er der kort sagt mulighed for, at 2 atomer kan dele en elektron. Ja, præcis. I en givet orbital. Ja. Og det, der så sker her, det er, at når den så bliver overloadet, så får den en positiv ladning, og så har den her ekstra proton så sidder enten mere eller mindre løs, so to speak. Ja. Så det stærkere syren er, det mere villig at bare til at smide afsted. Og det er for eksempel derfor en stærk syre, der er meget villig til at smide en, den er også meget villig til at give en proton til hvilket som helst materiale. Ja. Og det materiale begynder så en ny kemisk reaktion, fordi det får givet en proton til sig i en kemisk spænding, og så sker der en ny kemisk reaktion, som så kan begynde at erodere eller ætse noget op. Ja. Så jeg synes bare, det er ret sjovt, og det er noget, som alle kan gøre. Især det nemmeste, det er helt sikkert, hvis man har noget kaffe soda eller sådan noget sæbe, så kan det også gøre samme reaktion, som vi så her, for den basiske. Men helt sikkert, putter citron i, så får man en meget flot palette, og man kan også så titrere det, altså lave forskellige koncentrationer af det, og så kan man få sådan en flot palette af sådan fra blå til mere rød til mere rød til mest rød. Titrere? Ja, altså så man kan lave en, hvad kan man sige, en fortynding af sin citron. Så du måske putter en hel citronskal i 1 deciliter, og så fortynder du den tager du en halvdelen af den og fortynder i en hel deciliter, og en halvdelen af den igen og fortynder en hel deciliter, så den bliver mindre og mindre syret, kan man sige. Ja. Og så kan du blande det op, og så kan man lave sådan en flot fortyndingsrække hele vejen nedad. Damn. Ja, jeg synes, det er fedt. Det er meget visuelt. Det er meget pædagogisk. Har man nogle børn, der keder sig? Ja. Eller er lidt for meget? Jeg har i hvert fald overvejet at gøre det her, fordi jeg skal også fejre jul med børn i år, så jeg tænker, det kunne være en sjov ting at lave med dem også. Jeg skal ikke fejre jul det sted med børn med min lillebror. Han er sgu sådan lidt. Så det kan være, at jeg laver det for ham. Ja. Nej, jeg tror, nu taler vi om børn. I virkeligheden, personer i alle aldre, at det her er jo lidt overraskende, lidt vildt og lidt interessant og lidt flot. Så selvom det kan være godt for børn, fordi det er meget visuelt, så tror jeg egentlig, det er godt for alle. Ja. Og så vil jeg også sige, at jeg prøver at kigge meget på det her, men der er mange, der bare siger, det er fordi, at der er et stof i rødkål, der skifter farven, og pH'en skifter. Så er det bare det, de siger, ikke alle de annoncerer eksperimenter, hvor de snakker om det. Men der er ikke, så jeg skulle faktisk bruge ret længe tid at finde en ægte artikel, hvor nogen, der har snakket om, hvor de har lavet alle mulige kemiske forsøg med at se, hvor de faktisk tester hvor de tester forskellige pH-niveauer på, hvordan stabiliteten er og sådan noget, fordi det var ellers faktisk nogen, der skrev noget om, hvorfor at det skifter farve. Så ja, det er jo basically, at det kan måske også forklare med et absorptionsspektrum. Det betyder så, at så i den her form af antocyanin, der er her, der har det et absorptionsspektrum, der er i det høje felt af det visuelle spektrum. Så vil sige, den absorberer meget af det blå luft, eller blå lys lige præcis, så det røde kommer tilbage, mens at herover er det omvendt. Ja, og det er jo bare lige der vil jeg lige smide en bemærkning, at man skal huske, at det lys, der kommer fra solen, indeholder alle typer farver. Altså det vi kalder hvidt lys, er en kombination af alle de synlige farver, vi kender, rød, gul, grøn og så videre. Ja. Og når alle farverne så bliver kastet ind, så det vi så ser som farven af noget, det er hvad den kaster tilbage. Ja. Så hvis den kaster rød tilbage, så ser vi glasset som rødt, eller væsken som rød. Præcis. Ja, præcis. Så alt det blå, alle de andre farver bliver absorberet, og så er det kun det røde, der bliver kastet tilbage i vores øjne. Det er præcis. Og det skyldes så de forskellige former af det her antocyanin, som er i rødkålen. Ja. Yes. Jamen det var egentlig et juleeksperiment til alle hjemme at lave. Præcis, gå hjem og koge noget kål, for fanden. Skaffe en citron, altså, hvad venter I på? Ja. Men det er jo også vores afslutning for julekalenderen, i hvert fald visuelt. Og så kan vi sige, at næste gang, hvad skal der ske der, Vilas? For vi er jo ikke helt færdige for 2023. Nå ja, jeg skulle lige sige, gud, det ved jeg ikke, men så går det op for mig, det ved jeg faktisk godt. Ja. Vi har lavet et nytårsspecial. Nytårsspecial, som også bliver videnskab. Fordi jeg ved, at der er måske nogen, der måske sidder og tænker, måske har det været lidt for meget bare snak. Lidt for meget løjer. Lidt for meget løjer, lidt for meget snak. Men der kommer til at være noget videnskab, der kommer til at være noget, måske også lidt historie. Jeg kommer til at tale om Y2K-problemet. Ja. Eller dilemmaet, eller frygten. Som var det, at alle folk, til dem, jeg kan huske det, var måske rigtig bange for, at vi skiftede fra 1999 til 2000, fordi man frygtede, at alle computere ville fejle på grund af et datoformateringsproblem. Og så tænkte man, at alle banker går ned, og alle atombomber bliver afsat og sådan noget. Så det skal vi tale om, hvor kom den her frygt fra, og hvor reelt var faren og sådan ting. Ja, og jeg har egentlig også taget noget med, hvor vi skal snakke lidt om fyrværkeri og om krudt.
hvorfor vi bruger det, hvorfor det er spændende, og hvorfor det virker, og hvilke effekter det har på os og på klimaet. Okay, det var en vinkel, jeg ikke lige havde overvejet. Fedt. Yes. Cool, stay tuned. Stay tuned. Og glædelig jul. Ja, glædelig jul også.